Velkommen til Odds Profit specialudsendelse på Wimbledon-turneringen, hvor vi er kravlet til Lyngby Tennisklub i dag. Fordi det er nemlig her, min marker her, Christian Plæs, han er hjemme i øjeblikket. Velkommen til, Christian Plæs. Det var dejligt, du kunne igen i dag. Det synes Christian også. Ja, kan det er altid sjovt at starte Wimbledon. Og specielt Wimbledon, ikke? Jo, bestemt. Og vi skal selvfølgelig starte med at snakke Caroline Wozniacki. Det var en halvsløj start. Ja, det var en meget skuffende start, må man sige. 4-0. Nærmest inden vi nåede at få blinke i øjnene. Ja, altså det... Man skulle tro, at så snart hun ser, hun møder en spiller, der faktisk kan slice lidt, at hun får trænet lidt på det. Ja. Fordi hun virkede kold, og selvfølgelig var det tætte partier i starten af kampen. Men hun var ikke helt, hvor vi gerne ville se hende. Men det er selvfølgelig sejt, at hun kommer tilbage faktisk i sådan et tæt. Ja. Og så ved man jo ikke helt... Altså, hvad skyldes det hele? Altså, hvorfor er det, hvornår er det, den anden bliver skadet deres? Ja. I den kamp? Og hvad? Havde hun ondt, fordi vores nærke kom tilbage? Eller var hun skadet, og hvornår skete det? Det ved man ja. Jo ikke. Altså, man ser jo ikke på det øjeblik, der måske lige sker et eller andet. Nej. Nej, det kom sådan lidt ud af det blå. Det kommer lidt ud af det blå. Altså, ja. Spørgsmålet er, altså, har hun haft det fra starten i virkeligheden, og derfor måske også kæmpet lidt, og så siger, nej, det er der ikke. Ja. Men ikke den start, Caroline gerne vil have. Det er helt sikkert. På den anden side, så kan det være, at hun vågner lidt op nu i hvert fald. Ja, altså mærker man selv som spiller undervejs, altså det der kan ikke have været den start, hun planlagde. Altså havde håbet på. Det er ikke sådan, man kommer ind til Wimbledon. Nej, det er ikke. Det er bestemt ikke det, hun håbede på. Altså man håber på at er godt fat i returerne og save godt. Og hun savede jo faktisk med en rimelig høj procent første serve, men man kan gerne bare sige, så gå lidt mere efter saven. Ja. Når hun ligger op på 80% første serve eller sådan noget. Ja. Altså når vi står på græsset, så skal man også gå lidt mere efter slagene. Ja. Men hun er helt sikkert, hun er lidt stiv i det, og der var i hvert fald nogle næver, der skulle ud. Og det kan måske godt være et tegn på, at hun har ikke fået de kampe i år, som hun plejer at få. Men i vores optagsudsendelse, som vi lavede i sidste uge, håber du har kigget med, der var du selv lidt inde på, at den der spillestil, Wozniacki har. Altså den bliver indimellem lidt henholdende. Den bliver... Og det er en akavet modstander, hun møder i går med en halsbøj sav, ja. Og det er første gang, de mødes. Falder hun fornemt med på Spaniens spilstil? Caroline kan jo godt mere end det der. Caroline kan helt sikkert mere end det hun viste. Men jo, hun falder jo lidt ned i det tempo og gør ikke helt, altså kommer ikke ind. Hun har svært ved det der med at afgøre bolden selv. Så derfor passer hardcore-banen hun jo ofte bedre. Ja. Og jeg tror, hun skal være glad for, at hun fik den lodtrækning med det hun viste i går. Ja. Men den næste modstander, hvem kunne godt helt bevære? Næste modstander, det er jo en hårdslående russer. Ja, Kudermetova, som hun jo tabte til i første runde i French Open, trods en 6-0 start. Ja, men jeg tror også, at russerne er også bedre på de hurtige underlag. Ofte. Måske ikke lige, hun er ikke klaret det så godt på græsset. Nej, men hun spiller det der, altså russerne, de har det der med, at de smadrer til bolden. Ja. Og så kan det sidde, eller det kan ikke sidde. Ja. Men nu du så siger det, er græs stadig overhovedet det hurtigere underlag end grus efterhånden? Sådan som banerne er indrettet? Jamen det er det jo igen. Det kommer an på, hvad for noget vejr. Det var også det, vi snakkede om sidste gang. Altså hvis vejret er, som det har været tørt, så bliver banerne lige pludselig lidt noget langsommere. Men man kan sige, at grusbanen er stadig i den forstand, den er stadig langsommere, fordi man kan glide, man kan nå meget mere, end man kan på græsset. Græsset der skulle løbe hele vejen ud, hvor på grus altså, glider du en meter eller sådan noget, meters penge ud til bolden. Så det gør bare, at man kan nå mere, og så derfor de der vinderslag, de er stadig vigtige på græsbanen. Hvad tænker du så om den kamp, når hun kunne have så store problemer med hende i to sæt i French Open? Jeg tror på Caroline, må jeg indrømme. Jeg tror, hun også skal nå at finde noget form, end nu har hun også. Det kan godt være, at det lige den her start, hun havde, at det gør hun måske lidt vågner lidt. Og plejer at være en anstændig taktiker, altså nu har hun mødt. En far plejer at være god til at fortælle, hvad hun skal gøre i hvert fald. Jeg er sikker på, at hun har nok lært noget af sidste gang. Ja. Og prøver at første til den gang. Jeg er ret sikker på den. Den skal hun nok tage. Så vi sender Caroline en runde videre? Altså jeg synes, at Caroline har fået en drømmelodtrækning, må man sige. Ja. Også når man ser en Osaka, der er røget ud nu. Og, ja. Og jeg vil sige, hun kunne ikke have fået en bedre lodtrækning i sådan en turnering, end det hun har fået. En god mulighed for lige at spille sig varm ovenpå en periode, hvor hun ikke har spillet ret meget. Det må man sige. Hun har trukket nogle af de spillere, hvor man siger, selv hvis hun ikke spiller sit bedste, så har hun en chance for at vinde de her kampe. Ja. Og sådan ser jeg det også. Jeg tror godt, hun kan vinde, også ved ikke at spille sit bedste tennis i næste runde. Nu ser du så selv Osaka ryger ud i første runde. Ja, det må man jo sige. Det er jo meget skuffende i forhold til, hvor god en tennisspiller hun er. Ja.
ligesom sej hun kan se ud, når hun, hun viser jo meget, meget lidt, og meget lidt af sydebanen, og der er, den går sådan lidt rundt, og man ser sådan lidt søvnig ud nærmest. Ja. Og det kan jo være rigtig fedt, når, hun, når det hele kører. Fordi så, så er hun så rolig, og hun er inde i sin egen zone der, og så kan det være ligegyldigt, om det er Serena eller dem, der står på den anden side af banen. Men man vil gerne se lidt mere af, ligesom hun, kom nu for fanden. Kom ud af den der boble der, når hun har trukket sig så meget ned, og det hele ikke bare ikke sidder. Eller så kommer nogle følelser ud, og hun måske lige giver sig lidt mere end... Altså hun virker næsten, lige nu næsten en, der ikke rigtig har lyst til at stå der, ja, i øjeblikket. Det gør hun faktisk. Altså, det begynder at tendere lidt af krise, gør det ikke? Jo, det kan man da snilt kalde det. Ja. Altså siden Nørre Stille Åben har der jo ikke... Altså, nej, hun har ikke været der. Og hun... Så sagt, år, hun kom hun ud, virker, hun var jo klar, hun var tændt, da hun kom ud, men lige så snart er Potentiva begyndt at få lidt... Der skal meget lidt til. Nu var det, vi har faktisk snakket om, at ofte så er det faktisk svært for en modstander at møde den samme spiller lige efter. Ja. Og nu er faktisk altså en spiller, hun har tabt til for 14 dage siden, og hun virkede, hun virkede ikke som om troen er der ikke rigtig på sig selv. Og, ja, jeg læste også, at hun er faktisk herude, men hun føler sig ikke tilpas på det græs, og det kunne man også godt se. Altså, hun glæder sig til at være tilbage på hardcourten. Jeg tror, hun glæder sig til hardcourten. Man må håbe med tiden, at hun også kommer til at lære at spille på, på de andre to underlag. Det begynder at ligne en kæmpe fejl, at hun skal tage med Sasha Bain. Det må man, ja. Spørgsmålet er, om det er det, eller om hun også bare... Altså nogle gange, unge spillere kan også godt blive lidt mættet. Hvor de lige skal... Det er der, de lige viser, okay, kommer man til at se dem i en lang periode. Det har vi måske også over på herresiden med en Sverev, der måske bliver en lille smule mættet i øjeblikket. Ja. Og den tror jeg, at der er rigtig mange unge spillere, hvor de kommer op. Man kommer lynhurtigt op, man tror, man kan slå alle, og det kan man også måske på det tidspunkt, også fordi man har troen på det. Men så ofte så lærer de andre spillere lidt, hvordan spiller man, og hvordan skal man spille mod sådan en spiller. Og så bliver det lige lidt sværere igen, og det er der, hvor hvis de rigtig store spillere, de har været i stand til, ligesom, okay, udvikler jeg mig endnu mere, hvor der er nogen, der måske og så bliver de lidt tilfredse, og så falder de lidt tilbage på ranglisten. Ja. Og det vil jeg da håbe for en Osaka ikke kommer til at ske. Ja, og du sagde selv lige Sverre. Han Sverre røg jo også ud i går. Altså, jeg synes ikke, det var en kæmpe sensation. Altså, Vesely er en farlig mand på græs, når han rammer dagen, trods alt. Men stadigvæk, Sverre, for sådan en mand, han har vundet Masters-turneringer. Og ikke bare én, han er jo ikke bare et stjerneskud. Nej. Men han kan åbenbart ikke levere i Grand Slams. Hvad er det, der er forskellen? Forskellen er jo, det er jo lige pludselig over 5 sæt, du skal levere. Og er det men så ikke, stor en mental forskel? Ja, det er, du skal være på hele tiden. Ja. Og endnu mere på græs. Der skal ikke meget til, før den lige vipper. Jeg synes ikke, det var, som du også siger, det var en svær lodtræning for en første runde. Og første runde, lige med hvem du er, er sværere. Du er ikke kommet ind i turneringen, du har nerver. Så der er lidt mere på spil i første runde. Og her ser du en mand, som sidste år, mener jeg også, han gik tredje eller fjerde runde. Måske. Han var fjerde runde sidste år. Ja, lige præcis. Ja. Så det er altså en mand, der har det rigtig godt, som spiller flat og hurtigt og returnerer, som jeg også var inde på sidst. Det der med, hvis du kan returnere på græs, og det er han en af de spillere, der godt kan, så er det ikke let. Nej, men alligevel... Du siger, Sverref jo så selv, at han siger i pressemødet bagefter, at der var sket noget de sidste to dage, der gjorde, at han ikke kunne koncentrere sig helt om tennis på banen. Og så vil han ikke gå nærmere ind på det. Så der er åbenbart et eller andet, der også fylder jo i hans private liv, til synes. Og det kan vi jo ikke vide, hvad det er. Det kunne godt tid på. Jeg synes heller ikke, hans bror, han klarede det, så er så fantastisk, må man sige. han plejer faktisk også at være en rigtig god græsspiller. Ja. Jeg har selv mødt ham, og har desværre tabt til ham. Okay. For noget, der minder om græs. I øjeblikket er der altså ikke mange, der taber til Misha Sverref. Nej, men han plejer også at spille godt på græs, og ja, han var faktisk også helt væk, hvis man ser på resultaterne. Ja. Ja, det var han faktisk. Ja, han var helt væk. Ja. Så der kunne godt være et eller andet i familien, eller et eller andet, der måske har drillet. Men han siger samtidig, Sverref, at det var en typisk Grand Slam-kamp for mit vedkommende. Jeg starter okay, og så er der et par ting, der ikke går min vej, og så falder det ligesom langsomt fra hinanden. Det begynder jo lige en kompleks, jo. Jamen, altså, som sagt, han er ung, og det er nu, han ligesom skal vise, at skal han blive til noget. Ja. Eller han er jo allerede blevet til noget, kan man sige. Han har vundet en stor turnering, men skal han være en af den næste store champion, så er det nu, han skal begynde at vise noget format også i de her turneringer. Fordi der sker jo også lidt det, at til at starte har man rigtig meget respekt for, kæft, han er god, tænker man, når han flyver frem der. Han er svær at slå, men det øjeblik, når folk begynder at slå ham, jo flere gange han taber, jo mere tror folk på, at de kan slå ham. Ja. Og det er jo også det, man så, for eksempel da Federer, han fløj op igennem i årene. Man troede ikke rigtigt på, ham kan man ikke slå. Og så får man nogle gange næsten 10-20% af kampen foræret. Ja. Fordi man tror, at jeg skal spille over evne, og så går man efter for meget som modstander. Men hvis du tror, ved du hvad, hvis jeg spiller godt, så slår jeg ham. Så spiller man måske, så går man ikke efter noget ud over det sædvanlige. Nej. Og det er sådan, hvis jeg var en top 100-spiller, jeg møder Sverref,
så jeg tænkte, okay, jeg har sgu en chance her i en Grand Slam, fordi ja. Han er der måske ikke, og så behøver jeg måske ikke spille ud over det, som jeg faktisk kan. Og man ved også, i modsætning til Federer eller Nadal eller Djokovic, hvis de først får det første sæt, så er der bare lang vej hjem. Så er der rigtig lang vej. Zverev, der ved man, at man skal nok få sine chancer stadigvæk, ikke? Han skal nok, ja. Han kommer til at få jer noget, ikke? Ja. Så var der en Tsitsipas, der også røg ud. Den var overraskende. Eller ja, hvad? Jeg synes ikke, den var... Jo, det er overraskende, at han ikke leverer bedre. På den anden side, igen, også en svær lodtrækning, synes jeg. Ja. Han møder en mand, der kommer direkte fra semifinalen i græsturneringen inden. Og ofte er semifinalen faktisk det bedste sted at komme til ugen inden, fordi du skal næsten ikke gå i finalen, hvis så kommer du til Wimbledon i sidste øjeblik. Ja. Så har du nået semifinalen, så kommer du stadig i god tid og god tid til at forberede dig, og du kommer med en masse selvtillid. Ja. Og det så man også. Altså, det var en mand, der kæmpede og blev ved. Og Dominic Thiem ryger i dag til Sam Querrey, det er jo da ikke en stor overraskelse. Nej, altså de... Selvom han er seedet 6. Som jeg sagde, jeg mener, var vi ikke inde på Querrey, som jeg husker jo, det? Jo, det gør han. Han er en meget, meget svær modstander at få så tidlig, og Thiem, han har det bedst på en god spænd, må man sige. Ja. Græsset ligger ikke lige så godt, så han har en fantastisk kiksav og sådan noget, men det får du ikke noget ud af på græsset. Der er det mere slejsavn, der giver lidt. Og Querrey, han kan jo save, må man sige, og ja. Fylder rigtig meget på en græsspænd. Det må man sige. Det er en stor dreng. Ja. Djokovic, en imponerende start, uden en form på papiret drilsk modstander. Ja, Djokovic, han var præcis for, hvor jeg havde forventet, han skulle være. Han spiller godt på græs, det har han vist mange gange før, og det viser han også her. Han er simpelthen bare hamrende stabil, ja. Og man får ikke noget for forhævet. Man skal lige præcis spille ud over det, man kan, og det prøver modstanderen også. Ja. Og så kommer der flere fejl, og så bliver det ofte forholdsvis lette kampe til spillerne. Så din favorit er stadig stensikker videre? Han er stadig stensikker videre, ja. Inden vi lukker helt, så skal vi lige vende en spiller. Bernhard Tomic. Kan tennisverdenen ikke gøre noget for at slippe af med den idiot? Nu taber han i dag på 58 minutter til Tsonga. 58 minutter, mine damer og herrer. 3 sæt i en Grand Slam-turnering. Ja. Man gider jo ikke at få det til at se ud, som om han gider være der. Nej, det er svært at forstå, at vi har en spiller, der ikke ønsker at stå i Wimbledon og spille. Ja. Man kan jo, altså, de kan jo give ham... Og lavede jo stort set samme nummer ved French Open. Ja, man kan jo sige, det er jo ATP, der bestemmer, hvem i sidste ende, og ITF, der sammen kunne gå ud og sige, hvad det der, du er ikke velkommen. Ja. Det kan de jo godt beslutte, og bare simpelthen give dem en karantæne. Er der lovhjemmel for det et eller andet sted i bøgerne, at de kan gøre det? Ja, det vil jeg mene. Hun har tjekket med 100%, ja. Men det er jeg ret sikker på, at de, altså... Du kan jo få karantæner for alt muligt andet, så må ikke også de kunne finde et sted til at give ham en lang nok karantæne, ja. For ikke at gøre sit bedste. Eller arrangørerne kan tilbageholde hans præmiepenge. Det gjorde de jo med en damespiller under French Open. Ja, så hun simpelthen ikke fik det udbetalt. Glem det, kan godt. Det tænker jeg, det kunne man også godt gøre. Nu fuldfører han jo kampen, men igen 58 minutter på græsbanen. 58 minutter i en herrekamp, ikke? det er stort set ikke. Det er umuligt at tabe et tæt på timer, hvis man prøver. Ja. Og det tog om 42 minutter at tabe de to først. Ja, så det er ikke godt. Så hvis de kan have lov hjemme, så forlade den, kan man sige. Ja, ikke også? Så vi kan være fri på det der. Det er ikke acceptabelt, da man står og ikke yder sit bedste. Og slet ikke til de præmier penge. Ej, for søren. Det var alt, hvad vi havde på programmet og planlagt at snakke om lige i dag. Vi starter op på Wimbledon senere på ugen, og holder selvfølgelig et skarpt øje med turneringen. Tak til Christian Blitz. Slet. Og tak, fordi I kiggede med.